Har du en virksomhed? Elever til polske priser. Skal du have støvsuget konferencelokalet? Skal lagerhallen males? Skal dit arkiv organiseres? Operation Dagsværk har lovlig arbejdskraft til polske priser. Gymnasieelever landet over arbejder den 6. november 2013 til polske priser for at støtte uddannelse til børn i Sierra Leone. Hyr os og hjælp børn i verdens udviklingslande. Hop på Wi-Fi og klik od.dk.